Hej med dig. I dag så skal vi dykke ned i dine talenter og kompetencer, som du uden tvivl besidder. Det kan være, at du er sådan en mega hej i køkken, der bare er den alle glæder sig til, skal hjem og spise hos. Eller det kan være, at det er dig, der er super god med økonomi og budget, hvor du tit har folk i røret, der sådan lige skal høre, om ikke du kan kigge ting igennem for dem. Så i forhold til at starte din egen business på sigt, så kunne det være værd at kigge på de her ting, som du bare er naturligt god til, som du vil kunne skabe værdi for andre ved at gøre, som du måske bare gør på autopilot og ud af en god tjeneste på nuværende tidspunkt. Så prøv at enten lige skrive ned på en liste, eller gøre dig nogle tanker omkring, hvad er det egentlig, jeg faktisk virkelig nyder at lave, og som andre også kunne få super meget gavn af. Det vil være mega relevant i forhold til, hvordan du kan skabe en business, som taler direkte ind i dit naturlige talent. Så rigtig god fornøjelse.